Du viser vejen på, hvordan man med enkle midler kan skabe fantastiske relationer på et helt nyt marked ved at lave processen fra start til slut. Altså få defineret målgruppen, få lavet sit forarbejde, sit hjemmearbejde, og tage ud og holde mødet med de her personer og i talesætte det korrekt, og så vedligeholde relationen efterfølgende. Og det er egentlig det, som mange, mange virksomheder burde gøre. Så vil jeg også meget gerne pointere i den her proces, at det er en italesættelse af hele processen, som gør, at det er egentlig ikke nogen option. Det er altså med, at det kan blive en fiasko. Det findes ikke, fordi du er i gang med processen, og det lykkes, og der er flere veje hen til det, men mange af tingene, de lykkes, og man skal aldrig give op. Og det er den ånd og den indstilling, som er fantastisk værdifuld med det, du laver, Morten, og som jeg synes er hele projektets bærende idé, at fiasko er ikke nogen mulighed. Det kan godt være, at der er noget, der ikke lige lykkes, så finder man en anden vej ind, eller man finder en anden person, og man får nogle tilbagemeldinger, som man kan bruge fremadrettet i processen. Og den holdning er super, super værdifuld, når man arbejder med det her, enten det er salg, eller det er markedsføring, eller det ene eller det andet. Man skal aldrig give op, og man skal stile højt, og så lykkes det.